Jeg hedder Leila Lutsenko, og jeg er Miss Danmark 2023 finalist. Jeg er 22 år gammel og bor i København. Til daglig studerer jeg europæisk business. Jeg er frivillig hos Red Barnet Ungdom København Syd, hvor jeg også er næstformand og bestyrelsesmedlem. I min fritid kan jeg godt lide at lære sprog. Jeg taler blandt andet 7 sprog flydende, og jeg kan godt lide at gå i fitness.